Hej, Alexander fra The X Plus. Lille review på M15 A4 Tactical Carbine version. Som du kan se her, Tactical Carbine. Ja, en lille god ting. Magasin. Jeg har lige haft ud. Fik den der gun. High cap magasin. Så kan vi se lige der. Fik den i går. Var ude at skyde med den. Pisse godt. Det eneste her i dag, det er kraftigt magasin. Prøv så. Kan I høre det? Jeg ved ikke om I kan høre det, men i hvert fald. Så hvis I kan høre det her. Nej, det kan I ikke. Men stadigvæk, det her magasin. Hvad fuck der bruger. Køb det elektrisk. Ellers så pas på med at skrue alt for meget på den her. Mit er gået i stykker, så ja. Så skal jeg have et nyt igen. Så det var jeg ned på videoen. Ja, det er kraftigt motion. Jo, batteri kommer herind. Kan I se. Der. Så vi kan se. Der. Hop op. Hop op, min sidder lige der. Men altså. Men jeg vil ikke til den. Den er pissegod holde. Ja. Og hvis du skal have skiller, bolt der, og en bolt der. Tag det ud, gemmer, og gør det her, træk den her tilbage, pres den op, og den anden også nedenunder. Ja, og så har du din gun helt skilt fra hinanden, som de dele den skal være i. Ja, semi, og ikke så meget mere, jo, altså, den er fuld metal, jeg semi, men lov mig, skriv den her, lad være med at, ja, gå ud, køb dig en ny magasin, lad være med at bruge penge på sådan noget her, hvor du kan skrue på. Det er fuldstændig dumt. Ja, den skyder ikke, altså den kan selvfølgelig godt skyde, der er ikke noget galt med selve gunnen. Det er simpelthen magasin. Så ja. Ja, jo, en anden ting. Ja, jeg vil bare lige høre om I vil have review på den her. Og om I vil have review på den her. Sådan her. Ja. Altså. Der er ikke noget ved den. Altså. Den kan ikke noget. Det er bare sådan en starter en. Men hvis I har lyst, så vil jeg gerne sige. Ikke så meget mere. Thanks for watching, guys. See you later. Peace.